Når vi laver Train Your Eyes træning på sportsfolk, så starter vi med basis. Vi arbejder med, når de bevæger sig, at de så også kan bruge synet. Så træner vi rigtig meget med øjenbevægelser, så at man bliver maksimalt god til at kunne følge en eller anden, f.eks. en bold, der er i bevægelse. Vi træner også på den anden type øjenbevægelser, så man bliver hurtigt til at flytte fokus rundt, så man får al information ind rigtig hurtigt, hvad der foregår rundt omkring sig. Så træner vi også på afstandsbedømmelse, så man bliver maksimalt god til at bedømme afstanden, så man bliver god til at lave præcise afleveringer, også at placere sig selv korrekt på banen. Og hvis man skal lave hovedstød, så er det også vigtigt, at man har fuldstændig styr på timingen, og det gør man rent visuelt. Så har vi en masse øvelser, hvor vi træner også kognitive færdigheder. Det vil sige, at man både kan flytte øjnene rigtig hurtigt, og så samtidig skal man sidde og kunne huske og sidde og kunne tænke. Vi træner også på visuel udholdenhed, så man kan holde sig skarp rent visuelt gennem en hel kamp. Det er nærmest lige meget hvad for en sport, så er det jo vigtigt, at man også er god til sidst, at det ikke kun de første 10 minutter, man er skarp. Og så træner vi på det, der hedder split vision, at man kan både se, hvad foregår der lige fremme, for eksempel målet, og så samtidig, hvad foregår der ude i siderne, så man lynhurtigt kan aflevere, hvis der er en, der løber sig fri, at man lynhurtigt kan aflevere bolden.